Hej og velkommen til. I dag står det på en lidt mere specielle smagskombinationer, når man kigger på Pure Gins sortiment. Jeg skal nemlig smage på en gin med chokolade og mynte. Det er skotsk, det er fra McQueen Distillery, som slår sig på at lave de her lidt specielle smagskombinationer. De har, hvis vi kigger op, en smoky chili, sweet citrus, spice choc orange, det er også en almindelig. Så har de her, det er vores chocolate mint, og så har de en mocha. Og siden jeg bestilte og købte, der er der faktisk kommet mange flere forskellige smage til, og flaskerne er blevet klare. Jeg synes det er meget fedt, det her keramikflasker, men hvis du ser nogle af de nyere flasker, så er de gennemsigtige. Nå, McQueen, det er et lille, eller det er et ægtepar, Vale og, nu kan jeg ikke huske, hvad de hedder, hvorfor kan jeg ikke det? Dale og Vicky, mener jeg, de hedder. Som havde deres lille destilleri oppe i Skotland, hvor de sådan, med masser af håndkraft og masser af forskellige eksperimenter, laver nogle unikke smagskombinationer. Hele tanken bag deres ginproduktion var, det smager en, som man hælder tonic på, så det er for kedeligt. Vi skal lave nogle gin, der udfordrer og stadigvæk smager igennem, når man har smagt med gin og tonic. Og det synes jeg er sjovt. Det laver nogle vilde smagskombinationer. Det er jo ikke fordi chokolade og mynte er en mærkelig smagskombination. Det er sådan rimelig klassisk og anerkendt. Men i en gin, det er lidt spændende. Udover chokolade og mynte, så er der enebær, lakridsrod og vanilje i. Ja, yeah. 0,5 liter i, 42% alkohol, lukket med en flot voksforsegling, det er sådan meget lækkert, der er styr på det. Jeg skal se, om der står noget spændende her, jeg skal huske at sige. Nej, der står bare, hvordan du skal nyde den. Fever Tree Light Tonic Water, masser af is, og så mynte. Bum. Jeg vil smage den rent i dag. Jeg elsker at smage gin rent. McQueen, det er ikke sådan der smager helt sådan, det er ikke flavored gin, det er dry gin, det er destilleret ind i. Så det er ikke sådan ikke smagsbombe, det er ikke sådan hvor du får en helt masse sådan kunstig smag. Næsen er egentlig ret klassisk. Du får mynten, og så får du sådan lidt blød chokolade, dybde, sødme, mørke. Den er sådan lidt svært at beskrive, men det er umiskendeligt en snært af chokolade, og så er der sådan frisk mynte og sprøde enebær. Smager sådan her, eller dufter sådan så dejligt. Det er ikke sådan, der råber chokolade, men den får en eller anden sådan lidt mærkelig blød fylde. Mynten giver en dejlig friskhed, så er der også plads til enebærne, vaniljen, som går godt i spændt med chokoladen. Giver noget sødme, det. Så det er en relativt klassisk smagsoplevelse. Og det er også vigtigt, når du så mixer den med en gin og tonic, så brug ikke en for kraftig tonic, brug ikke for meget tonic, og så hjælp gerne lige chokoladen og mynten lidt frem med enten kakaonip som garnish, eller frisk mynte, eller begge dele. Men ja, det er en sjov gin, hvor du lige får den her chokolade-mynte-kombination. Og det er som om, særligt i eftersmagen, så smelter den der chokolade-mynte lidt sammen, lidt lille smule after eight-agtigt. Men stadigvæk på gin, men jeg er stadigvæk med enebær, der er tørre og lidt varme for alkohol og sådan noget. En ret fed gin, der udfordrer på den fede måde, og en sjov gave til gin-nørden, der troede, hun havde smagt alt. Der er, ja, 0,5 liter i, 42% alkohol, står til 375, men finder du den billigere, så giver altid prisgaranti, og der er lidt forskelligt på lager af dem. Så det var helt kort fra hoften med McQueen Chocolate Mint Gin, som du selvfølgelig finder hos Pure Gin og Pure Vodka.